Hej Morten. Hej. Hvad laver du her? Jeg lige står og laver lidt video. Hver gang vi er i Strasbourg, så laver jeg noget Lykkegaard TV, kalder det. Jeg har min egen lille TV-kanal, hvor vi laver noget fast video til alle dem, der sidder og kigger med derude. Om det som processen her, hvad render vi rundt og laver, hvad får vi tiden til at gå med. Men også hvis der er nogle sådan hotte, aktuelle politiske emner, så tager jeg det også altid op i det her Lykkegaard TV. Det har jeg sådan en mellem 5 og 10.000 seere til per uge, så det er jo en helt lille TV-station. Hvad har du så fortalt om den her gang i Lykkegaard TV? Ja, det er jo helt åbenbart, at det, der foregår i London, er lidt mere spændende lige i øjeblikket, end det, der foregår her i parlamentet i Strasbourg. Fordi vi forbereder os stadigvæk på at skulle få en kommission og komme i gang med vores lovgivningsarbejde. Men i London, der er der jo drama, det ved de fleste sikkert, omkring Brexit. Og derfor følger vi det ret tæt, fordi vi skal som parlament faktisk godkende den endelige aftale som det allersidste, inden den kan komme i tredje kraft. Så derfor så er vi jo meget, meget interesserede i, hvordan de klarer det i London. Og i London går det jo, for at sige det ud, helt af helvede til. Det er jo en kæmpe farse i øjeblikket, og det føler vi jo meget tæt. Og der føler jeg også en forpligtelse til ligesom at fortælle hjemmepublikummet, hvad jeg har insights på det, fordi jeg er tæt knyttet til den her steering-gruppe, der er her i parlamentet, som jo rent faktisk følger processen, for at vi kan tage kvalificeret stilling. Så det er ret spændende. Kan du forklare vores seer her lidt om, hvad der egentlig er, der sker med Brexit lige nu, udover at EU skal godkende? Jamen altså, i øjeblikket er der jo kæmpe slagsmål i gang hjemme i London. Det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved. Det er britisk indenrigspolitik. Det er et spørgsmål, hvem der skal have magten, hvem der har magten, og hvem der gerne vil smide ham, der har magten, af helvede til. Og den kamp skal vi jo ikke gøre os til en part i. Det vil være helt ødelæggende. Men til gengæld, så betyder den kamp også, at den her Brexit-dato, altså datoen for, hvornår de træder ud, den bliver ved med at blive udskudt, fordi de hele tiden laver fælder for hinanden. Og det vil sige, at vi bliver mere og mere frustrerede, fordi nu er det 3,5 år siden, at de besluttede, de ville ud. Og de har stadig ikke fundet ud af, hvordan de skal ud, og hvad de skal sætte i stedet for. Så bare det at få en aftale på plads om, hvordan vilkårene for skilsmissen skal være, ja, det har sikkert nogen af jer, der har set, det har Johnson, Boris Johnson, premierministeren, lavet en aftale med os i EU om, men den skal godkendes derhjemme. Og det kan den ikke blive, fordi derhjemme er der en hel masse mennesker, der ikke ønsker, at det skal gå ham godt, og i øvrigt heller ikke bryder sig om den aftale, han har lavet. Så det kæmper de om, og det venter vi altså, som sagt, en afklaring på, før vi så kan give vores endelige go til en aftale. Hvad tror du, det ender med? Jeg har aldrig troet på et hard Brexit, fordi der er ingen, hverken her i Strasbourg, Bruxelles eller i London, der ønsker et hard Brexit, for det er en katastrofe for alle parter. Så jeg har hele tiden troet på, at det ender med en eller anden form for aftale. Spørgsmålet er, hvordan den aftale kommer til at se ud, hvordan de kommer ud af butikken på en fornuftig måde, og det er de som sagt ikke enige om. Men at de ender med en aftale, som så lige nu faktisk er godkendt, det er den anden udgave, de har til afstemning, som de rent faktisk har forhandlet på plads med os. Om den aftale så ender med at blive den endelige, det tror jeg, den gør. Jeg tror, vi ser de sidste krampetrækninger nu, at den der interne kamp om, hvem der skal have æren og ansvaret for det, de ender med. Men det bliver en hård og bitter kamp til det sidste, og det eneste, der er fuldstændig sikkert, det er, uanset hvad de når frem til, og det tror jeg, de gør snart, så bliver det en kamp, som har betydet, at det britiske samfund er splittet til atomer. Jeg håber selvfølgelig, at I sætter pris på, at I får lidt updates her fra stedet, hvor det rent faktisk foregår. Nu er det denne her gang fra Strasbourg, hvor vi jo sidder og vedtager, hvor de mange lovgivninger, vi laver. Vi vil meget gerne lave den til jer, og jeg håber, I kigger med. Så jeg håber selvfølgelig også, at I fremover vil være fast publikum. Om ikke til Lykkegaard TV, så i hvert fald til de her videoer.